Hej venner, Lars på D&D her. Vi har valgt at lave en kampagne med Prizeo, hvor du kan vinde ikke bare én, men to super fede oplevelser sammen med mig og resten af banen. Først vil vi gerne invitere dig og en ven eller veninde på en middag herinde i det japanske tårn i Tivoli sammen med os. Glæder os til at spise med dig. Umme numme. Så kan du lige lære os at kende lidt, før du skal være special guest backstage til vores store afslutningskoncert på vores 30-års jubilæum ude i Ballerup Arena. Ude til koncerten er I selvfølgelig med os backstage, hvor vi glæder os til at skåle lidt mere. Skål! Og I får lov til at se hele koncerten oppe fra scenen af. Man står lige her og ser det hele. Bum. Det gode ved det her er, at overskuddet fra kampagnen går til SIND, en organisation, som hjælper psykisk syge børn og voksne. Så hvis du gerne vil have chancen for at vinde den her oplevelse, så gå ind på prizeo.dk/DAID og husk, at du samtidig hjælper os med at hjælpe andre.